Hej, mit navn det er Carsten Junge. Jeg læser til bygningskonstruktør ude på Erhvervsakademiet i Lillebælt. Og i dag vil jeg fortælle om en konstruktion, som vi har i vores projekt. Og her der ser vi kælderrum, og vi ser trappeopgang. Og vores problematik i det her tilfælde, det er, at vores dækelementer, de ligger i 2 forskellige højder. Så derfor har vi lavet et sandwich-element her, med 2 støbte vægge her i 150 mm begge to, for at de kan bære den vægt, der kommer op fra. Her oven på vores P-dæk, der kommer der jord ovenpå, og det er meningen, der skal være en have ovenpå, så der er store krav til, hvad dækket det skal kunne holde. Samt at jord og rødder og sådan noget der kan bryde ned igennem, hvis man ikke får det sikret ordentligt. Og i det her tilfælde har vi lagt en rodfast tagpap, og derefter har vi lagt en underpap og en overpap, ganske almindelig. Og så har vi lagt en XPS isoleringsplade, som er en meget hårdfør trædfast plade. Og derefter et drænlag og vores græs ovenpå. Og vores rodfaste og vores tagpap er selvfølgelig kørt op af vores legablok, vi har stående her. Der oven på legablokken, der har vi vores teglmur. Vi har vores fugtspær. Og indvendigt har vi så vores betonelement, som kommer op fra og hviler ned på dækelementet her. Og fortsætter ned på, så vægten den bliver transformeret ned. Og det var alt, hvad jeg havde. Hvis der er noget, I har spørgsmål til, så er I velkommen til at kontakte mig på mit telefonnummer.